Ej, giv dig chance til at slå mig! Spille de barnlige spil. Spil af tid. Okay, så leger vi fangehul og dinosaurer. Far, altså prøv nu at være lidt voksne. Jeg har vigtige ting at tage mig til. Jeg vil læse telefonbøgerne for at sikre mig, at der ikke er nogen stavefejl. Unga bunga! Unga bunga, det lyder ikke særlig sjovt. Sjov, far, det er for idioter. Man skal arbejde hårdt for at få udrettet noget i denne verden.